Jeg vil vise, hvordan man kan lave punktplot i TI Inspire. Jeg har nogle data her i lister og regneark-applikationen. Det er to kolonner. I den første kolonne, antal år, den betegner antal år efter 1998. Og den anden kolonne, det er antallet af tilskadekomne ved færdselsuheld, som er sket, hvor der er 50 km i timen begrænsning eller derunder, og som også er ene uheld. Ja, det vil jeg gerne have vist grafisk, det her. Så jeg indsætter en diagrammer og statistik side, og så ligger punkterne, det er alle mine datapunkter her, de ligger meget tilfældigt. Så skal jeg bare klikke for at tilføje variablen på x-aksen, og det er antal år efter 98. Og på samme måde på y-aksen, der er det så antallet af tilskadekomne, jeg kan vælge. Jeg kan lige gå tilbage her. Det er ret vigtigt, at man vælger noget sigende heroppe, altså at ens kolonner hedder noget, som er passende for, hvad de nu betyder. Og hvis man har nogle data, som er ren matematik, som ikke betyder noget, så skal man ikke kalde dem for x og y, fordi det er nogle reserverede navne, så må man kalde dem noget andet, x-værdi og y-værdi eller noget. Ja, men vi har vores punkter her, og så kan man jo kigge lidt på det og se, kunne der være en matematisk beskrivelse af det her, af den her udvikling? Og hvis vi går ind i værktøjskassen, så er der et punkt, der hedder undersøg data. Og så kan man tilføje en regressionslinje. Vi kan for eksempel få vist en lineær linje, som passer bedst muligt på de her punkter. Og vi får faktisk også linjens forskrift her. Man kan også få vist andre funktioner, så hvis vi nu synes, at det kunne være, at de her data kunne beskrives bedre ved en eksponentiel funktion måske, så kan man også vise den, og så får vi en eksponentiel forskrift frem, og grafen for den eksponentielle funktion, som passer bedst med punkterne. Man kan også fjerne nogle af de her grafer igen. Kommer man bare ind i undersøg data og skjul den eksponentielle, eller kan også gå ind og gøre det her. Skjul eksponentiel. Sådan. Ja, så sådan kan man lave punktplot.